morgen og velkommen til den her vlog. Alle superkidsene ligger herinde i bussen og sover. Vi kørte ind til København, og inde i de her kæmpe store haller, der skal de have en overraskelse. Men først, så skal Jeremy og jeg ind og vække dem, og vi aftaler, at det skal Jeremy gøre. Ja. Hvor han lyder ligesom kylling. Kan du lyde ligesom kylling? Ja. Kan du det? Højt i mikrofonen. Ja. Prøv lige en gang. Wok, wok. Det bliver perfekt. De bliver vækket alle sammen. Kom. Se om de er vågen. Kom, vi går ovenpå. Jeg tænder lyset. Vi går ovenpå. Kom, Jeremy. Anders er helt vild med vores kyklikyro. Ja, hold da op. Det var Jeremy, der lavede den virkelig høje kylling. Prøv lige at lave den igen. Lav den igen, Jeremy. Jo, lav den igen. Kom. Har I sovet godt? Ja. Har I sovet godt? Ja. Er I klar til oplevelser? Vi er inde i København nu, og I skal have varmt tøj på og udenfor. Hvad skal vi, Jeremy? Ved du det? Tænder det ikke lige først, når I bliver gammel? Ej, jeg skal få det ikke færdig. Morgen. Ej, jeg skal få det. Godmorgen. Godmorgen. Har du sovet godt? Ja. Er du spændt på, hvad vi skal? Ja, især når man kan se sådan en stor bygning. Der kan ske mange ting derinde. Hej, Elinora. Hej. Er du frisk? Nej. Nå. Jeg tror, vi skal lave sådan noget, hvor vi sådan ender med sådan en klatre, eller sådan lave det, hvor vi skal hoppe ned fra noget højt, hvor vi bunder fast i sådan en snor. Hvad laver du så, mor? I skal møde Josefine, eller Josse, og Josse, hun fortæller alt, hvad der skal foregå her. Godmorgen og velkommen til. Tak. I dag, der skal I prøve lidt af hvert. Vi skal starte med, at I skal skyde lidt på hinanden. Vi skal nemlig spille lasergames. Det skal vi. Og når I er færdige med at spille lasergames, så skal I prøve noget, der hedder sumostafet. Vi kommer til at køre sådan en todel, hvor halvdelen laver sumostafet, den anden halvdel er oppe i vores game room, hvor I kan spille alt fra pool og dart og air hockey og bare have en kæmpe fest med masser af musik og lige det musik, I gerne vil høre. Og så bytter vi, så det, man ikke har prøvet, det får man lov at prøve bagefter. Det første, vi skal, det er inddel fire hold, der skal kæmpe mod hinanden. Hvis vi lige har talt op her, hvor mange vi er. 35, 36, 2 spectators. Hold 3 her ved mig. Og lidt skal komme herover. Vi har parret datter på samme hold. Er vi klar på det, eller hvad? Ja. De får smæk. Så kan I gå op ad trappen, og så kan I stå lige herop og kigge ned på hold 1 og 4, som starter. Er du klar på det, Birdie? Ja, så klar. Sander, tror du din højde det bliver en fordel eller en ulempe? Det bliver en ulempe. Jeg kommer til at rappe op over det hele med det pandebånd her, man rammer på. Så det er en stor ulempe, tror jeg. Hvor Jeremy, han er jo helt nede hele tiden. Hvad fanden er det for noget? Men jeg har viljen. Jens Imanzi, han ved godt, hvad det handler om det her. Ja, nu har jeg spillet hardball i lang tid, så easy peasy. Okay, vi starter om 7 sekunder. 4, 3, 2, 1. Locked and loaded. Sorry. Aske, kan du ikke lige sige, hvem der sidder der om bagved? Nej, det kan jeg ikke. Hvad så, Elinor? Hvordan gik det? Meget godt, jeg vandt. Hvor mange fik du dræbt? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg fik 3 eller 2. Hvad så, Simi? Hvordan gik det? Det gik rigtig dårligt faktisk. Rigtig dårligt. Jeg døde 8 gange og fik kun 2 kills, så skidt. Blåthold vandt med lidt snyd. Det er blåthold! Man stod simpelthen ved at skyde ud på de 2 geværer, jeg stod med i hånden. Hvad så, Anders? Hvordan har vi det? Jeg har det ikke særlig godt, fordi det fungerer ikke for mig i dag. Jeg tager det. Men de snyder også. De har blåthold set det Lars, der snyder. Hun har stået fine, der har introduceret os til det her lasergame. Hun har nogle ekstra gevær herude, og dem har de bare stået og skudt på. Nej, det var fordi, man kunne se det derovre, for jeg sad helt derovre i den anden ende af banen, så noget, der blinker rødt, så skyder man på det, der blinker rødt, ikke? Men altså, jeg kan godt høre det. Problemet er jo virkelig, når man ikke kan finde ud af at skyde, så er det svært at ramme. Lars, vi kommer til at vinde den her gang. Pjom! Det bliver vandværk, når jeg kan være sikker. Altså, har vi nogen taktik, eller er det bare det samme som før? Taktikken hedder, dræb de andre, før du bliver dræbt. Jamen, jeg dræbte ikke nogen, jeg døde 9 gange. Gemmer, og hvis de kommer, så skyder jeg dem. Jeg tror, det er det, der er min taktik.
good to go. Hallo, pause. Time out. Hallo. Der er ikke noget time out i krig. Hvad siger Static, Sander? 18 kills, 4 death. Det er faktisk bedre end sidst. Der var det 25, og det er improvement, hvis man kigger på KDA. Næste gang sammen med 25 kills. Og hvem skal vi spille mod? Hold 1. Ej, er det Jens? Nej! Yes. Vi kan jo ikke slå Jens. Jeg er virkelig dårlig til det her. Og jeg glæder mig for det. Det er helt ufatteligt. Ja, jeg har så meget selvfølgelig. Åh, Jeremy, han er lige der! Hvordan synes du selv, det går? Ikke særlig godt! Det er ikke særlig fedt, det her. Jeg har det ikke særlig godt, men nu døde jeg igen. Asper, jeg dræbte én, og jeg døde kun tre gange. Altså. Hvad så, Birdie? Hvordan er selvsikkerheden? Altså, jeg ville normalt sige, at det var god, men lige ved det her, der går det ikke sådan super godt. Men altså, vi øver os jo. Nej, går ikke. Jeg vil ikke dø nu. Nej, det er det pinligt. Sig, hvor sigter du overhovedet, eller hvad? Du har alt mulighed for at ramme mig. Jeg kan ikke ramme. Marmos og jeg har lige lavet en bytter, så jeg kan få lov til at prøve også, hvordan løsner man det her. Sådan der. Du er team rød. Er jeg team rød? Ja. Nu er for, jeg er blå på. Jeg skal have den her på, så. Godt, vi starter om 15 sekunder. Stress. Jeg må se, om jeg kan finde ud af, hvordan man gør. Nå, på mit hold. Vi har noget. Ingen hold spiller vi imod. Blot. Ja. Det er dumt sagt. Kom så. Skyder, kommer. Nej, jeg er død. Var 24 kills. Ej, det var sjovt. Det I skal nu, det er, at I skal spille sumo-stafet. Super dunk! Under! Parkour! Og reaktionsøvelse! Og anbøjden! Yes! Og tilbage med dig, mand! Tilbage med dig! Hopper lidt for lige det her. Yes! Igennem hækkene! Igennem hækkene! Er det ikke korrupt, det? Ja, kom så! Jeg kan ikke komme op! Ja! Og så skal jeg ned på maven igen. Ja! Åh, fem gange rundt! Tænk på, du skal til en Volksbeat-koncert. Skynd dig! Du skal nå det! Du har fået VIP-billet! Åh, vi vandt herovre! Det var det, der vandt i dag. Det var dem fra hold 2 af! Woo! Vi var hold 2, ikke? Ja, jo. Vi starter om 3, 2, 1, nu! Åh, ja! Ja! Jeg tror, du tabte. Så for satan. Hvad var det? Men han var efter tanken, så har jeg ikke lyst. Hvad venter vi på et start? 3, 2, 1, go! Tak fordi I så med i den her video. Ja. Det har været vildt fedt at være i Paintball Arena. Ja, og vi har lavet alt muligt. Alt muligt. Rigtig sjovt. Og vi vandt alt, Maja. Hvad er det? Og nu skal vi tilbage til Roskilde og lave nogle prøver, og så skal vi fyre den af til show. Ja. Klokken 5 skal vi fyre den af. Så det glæder vi os til. Men tusind tak, fordi I så med. Husk at slå klokken til. Og subscribe og alt det, der I skal gøre. Ja, og like. Og like. I ved, I kender det. Ja, I ved det vel. Vi ses. Vi ses. Hej.